Og også internationalt Henrik Mortensen og Jesper Kirkholm sat til at lede det her opgør. Sat i gang her med Ribe Esbjerg. På bolden angrebende fra højre mod venstre. Og Skanderborg Aarhus. Helt i hvidt. Der åbner scoringen. Op igen, Skanderborg Aarhus, Morten Balling. Snuppet i paraderne. Og markering for passivt spil nu. Den tog Jonathan Mollerup i egen hånd. Det er et Skanderborg Aarhus hold, der faktisk har to tidligere Ribe Esbjerg-spillere i startformationen på hver deres bak. Jonathan Mollerup på højre bakken og Torben Petersen på den modsatte. Ja, og apropos, du sagde, vi var i Skive i går, så har Ribe Esbjerg en tidligere Skive-duo i Magnus Havbro, playmaker, og så Andreas Søgaard på stregen. Har fundet ind i det gamle gode samspil. Faktisk været to af Ribe Esbjergs profiler i denne her sæson. Her er en anden profil. Jonas Larholm. Super rutineret svensker. På 40 år. Spillende assistent. Og stadig en mand, der kan finde målet. Ja, det er jo præcis sådan nogle kampe her, han lever for. Jonas Larholm har spillet på mange store adresser rundt om i Europa, blandt andet FC Barcelona. Og det at kunne stå i boksen til en Final Four som 40-årig, det vil betyde noget for Jonas Larholm, ingen tvivl om det. Selv for en mand, der har vundet OL-sølv med Sverige, det også vil være et par år siden. Ja, som du siger, sølv. Ja, ja, det er rigtigt. Du mener, Final Four guld slår OL sølv. Ja, det kan godt være. Ja, gør det måske ikke. Mollerup finder Morsing. Vinding 2-2. Skanderborg Aarhus hold, der er begyndt uden Thomas Andersen fra kampens begyndelse. Han har ellers været rigtig godt spillende i de seneste kampe. Det danske landsholdsbobler. Ja, og helt sikkert 100% bevidst af Nick Rasmussen. Lige give Anders Thomsen, VB Esbjerg-træneren, en lille ting at tænke på. Han har brugt stensikkert oceaner af tid på at forberede sig på Thomas Arnoldsen. Mollerup finder hullet. Og startede forrygende Mollerup med to flotte scoringer og en assist. Så
måske lige en fod i feltet der, men... Det ser vi gennem fingre med. Det gjorde dommerne i hvert fald. Ja. Ja, Anders Thomsen, Ribe Esbjerg-træneren. Og en målrig begyndelse på det her opgør. Andreas Søgaard. Masser af plads. En bag Skanderborg Aarhus forsvaret. Tænkes fejl af Tom Petersen, han får selv reddet den. Ja, den skal han have derinde, Ronny Nikolajsen, og han ved det godt. Smutter lige under højre skøjten. To keeper, der ikke er kommet i gang endnu. Hverken Salah Potafi i Skanderborgsmålet eller Ronny Nikolajsen. Fik han lige en aktiv fat i Søgaard, men det gør også Salah Boutar for os. Og det er godt spillet. Ja, udstiller også lidt. Det, der har været akilleshælen hos Ribe Esbjerg, det er defensiven. Ikke så kompakt, har ikke sådan de store defensive profiler. Så det er et hold, der i høj grad lever på fight rent defensivt, og så det her hurtige spil, derfor ofte meget målrige kampe. Og det er også et hold, som vi var inde på for... De her serierne, der så optagtigt, var inde på der. Et hold, der virkelig har taget de her nye regler om den hurtige midte til sig og forsøgt at presse på i den del af spillet. Simpelthen mere og mere fart, og derfor også, som du er inde på, Claus, meget målrige kampe. De har haft et af de mest scorende hold i her lige af. Ja, efter Aalborg er de det næste mest scorende. Og ham her, en af årsagerne, er virkelig... blomstret i den her sæson, Magnus Havbro. 21 år, playmaker. Og topscore. Og den mest assisterende spiller for Ribe Esbjerg i sæsonen. Har fået en kæmpe rolle. Ribe Esbjerg. Og Skarsson, der gav sig fuldt ud. Ja, når han kom direkte, så skal du have lidt mere øjne. Vi skal hjælpe meget, kom. Hvor er forsvaret? Det er sådan, vi kan lige se. Ja. De spiller om at komme i Final Four, jo. Ja, højt, højt, højt.
Ron Jørgensen. Og tomatføring til hjemmeholdet. Ja, som man næsten kan se, hvis man så vores optakt, hvor vi havde storebror i studiet, så er det lillebror til Mathias Jørgensen på den modsatte fløj. Et par rigtig solide brødre, de har på kanterne. Og Nick Rasmussen ikke været tilfreds med kompaktheden i det centrale forsvar. Frederik Arnoldsen og Thor Christensen sat ind for at prøve at stabilisere midtzonen lidt, hvor DB Esbjerg har haft nemt ved både at komme til skud og gode indspil til Andreas Søgaard. Markering for at passe et spil igen. Nu, og det er godt. Ja, det er fremragende. Både afleveringen og den der griber. Høj klasse. Nielsen er også kommet i gang. Så er redning. Han har faktisk stået en rigtig stor sæson, Salah Boutafi. Skaller på Aarhus-målet. Det har han. Har fået rigtig meget spilletid i perioder, henvist til Christoffer Laursen til bænken. Og de har også lagt mærke til ham i Europa, Salah Boutafi. Faktisk lige for nylig blevet kåret til en af de tre bedste keeper i European League indtil videre her i efteråret af det europæiske håndboldforbund. En mand på vej frem, og her er en mand, der måske snart skal på banen. Thomas Andersen varmer op bag Skanderborgsbænken. Ja, det vil give god mening, for de slider med det. Endnu teknisk fejl af Torben Petersen. Minutter gået her i Blue Water Doggen. Nick Rasmussen og Skanderborgs har taget timeout bagud med 4. Vi skifter lige på målmandsposten. Thomas kommer ind i stedet for Balling. Thomas, du dækker Mollerup. Du kommer ud. Ikke på Bone. Du dækker ind i midten, Fitte. Vi kører godt med en udskiftning nu her. Er med på det? Vi spiller lige, hvad hedder det? Et venstre, helt almindeligt. Et venstre helt almindeligt, hvor Torben starter på hvad hedder det, på playmakeren. Ikke? Prøv lige at høre her, når vi ikke er fremme, og vi har en mand ude for os, ude på kanterne, så går tilbage og tager bolden på Søgaards ryg og dækker armene. Og nu er ham der, Dalin, han kommer løbende ind over midten, så nu frem til ham. Ikke? Prøv lige at høre, han kommer videre, Søgaard! Forlåt. Okay. Nu er det vigtigt, at vi stadig lige prioriterer hernede forsvarsdelen og holder det kompakt. Det kommer til at foregå endnu mere ind i midtzonen nu, ikke?
Nu kommer Morten Jensen måske. I skal lige være klar på hans skud. Så vi lige højde på ham første gang, så han ikke får lov til at serve den afsted første gang. Hvad? Ja, måske må vi se. Så tager vi ham. Angrebsmæssigt. Vi har lige Gansheimer. Gansheimer med handshake. Okay. Munk bylder med dig. Munk. Gansheimer med handshake. Ud under Thor. Den løfter. Ikke også? Vi tager. Ja, så spiller vi rigtig fint. Seks minutter siden det seneste mål til Skanderborgs Thomas Andersen sat i aktion. Med nummer 11 og her på bolden sætter Heikum. Heikum West af Heikum. Det var sådan, de sagde. Den islandske, det er færøske. Nej, hvor det kører, Claus. Færøske højrefløj. Med en reducering. Larsen også kommet ind i Skanderborgs mål. Nu bliver det for meget herinde. Det bliver for voldsomt på trøjehold. Vi skal ikke have Jesper til at stå og slå ved jer på armene. Det er klart for borgmesteren, som vi kalder ham i Skanderborg. Spil til målmanden. Lad bolden køre. Ken Andersen. Der sætter Tejkum op. Ronny Nikolajsen med en vigtig håndbog. Dalin, det var ham, de ville. Nick Rasmussen ville have dem op og møde. Ja, det er der god grund til. Han har været godt skydende de første 16 minutter, Dalin. Og der er heller ikke meget hjælp. Det er en halvhjertet parade fra Bonefeldt, der ikke gør Christoffer Larsen andet end forvirret. Morten Hemmel Jensen på venstre bak, kommet ind for Skanderborgs. Ja, der er en dejlig aggressivitet i Ribe Esbjergs defensiv. Og den er vel og mærket forankret i en 6-0, men hvor de støder utrolig godt og arbejder meget sideværs. Har lignet et frikast i situationen her til Thomas Andersen. Vi har rundet det første kvarter af den her kamp. Ribe Esbjerg, der er ovenpå. Ja, jeg har spillet rigtig, rigtig godt. Dygtig til at brede spillet ud. Få de midterste i den ellers solide midtzone hos Skanderborg Aarhus til at splitte lidt. Nummer 5, Røller Arhausen.
finder Jesper Munch. Ja, netop det her. De her underløb, når de centrale forsvarer, de støder frem på skytterne, har de været dygtige til. Både Andreas Søgaard og nu også Jesper Munch ser her. De har enormt svært ved at komme. Ja, de spiller for langsomt. Det er for individuelt. Det er lidt fra dig til mig. Et par driblinger, og så der er ikke... Der er ikke meget samspil. Der er ikke så meget med at gøre sidemanden god. Læg de rigtige pres. Brede spillet ud. Skabe situationerne til duellerne. Det hænger ikke sammen hos Skanderborg Aarhus. Hør hvad jeg siger. Please accepter, hvad jeg dømmer. Jeg gør det meget venligt og høfligt. Ikke det der, okay? Henrik. Jeg ved ikke, hvad han har sagt, Jonas Møller, men det var ikke noget, Henrik Mortensen vil høre på to gange lyder til. Larholm, Dalin, godt spillet ellers. Ja, de får splittet forsvaret ad gang på gang. En vigtig, vigtig kontrascoring for Skanderborg Aarhus. Men jeg håber, man derhjemme foran skærmene kan fornemme forskellen i tempo. Ribe Esbjerg er et helt andet boldtempo, et helt anderledes aggressivitet end Skanderborg Aarhus. Og nu skal Anders Thomsen lige have styr på aftalerne. Og vi spiller Varsa med kryds, og du rykker under her, på du har brug for at gå hernede og trykker. Så skal du herover, ikke for at have bold, men for at kantskrine. Så når Dalin kommer rundt her, så samler vi op og spiller bredt. Så du skal sørge for at komme rundt og kantskrine på boene. Er du med? Du løber bare videre her, det skal du ikke. Stop der, kantskrine. Lad Dalin bruge tiden rundt her, ikke også? Og så trykker du ned her, han samler op. Skal jeg gå på, eller skal jeg bare stemme over? Du skal bare gå rundt. Okay. Rundt omkring skrining, så kommer han. Han skal nok komme ind, og så har vi et bredt punkt, og så bare ud igen. Okay? Stoppet her. Og stadigvæk tre langt. Så spil den derovre til mig først, så får det lidt tid til. Kom med her. Kom med. Ribe! Okay. Ti minutter tilbage af første halvleg. Og en Ribe Esbjerg-træner i Anders Thomsen, der har set det meste af sin gameplan virke. Jeg kan være rigtig godt tilfreds med udviklingen. Øj, den får han lige nøjagtigt fat i. Lars Skorp. Ja, det var jo ganske finurligt af Magnus Haubro, men han skulle bare være gået selv. Ja, de siger, at den er omkring halsen. Dalin siger, jamen, han falder jo ned i min arm. Ja. Det er nok altid et sted midt imellem. Men du var også inde på det i optakten, Claus.
Han er jo en spiller, der i hvert fald ikke viger for tæskene, Thomas Andersen. Han søger til der, hvor det nogle gange bare går ondt. Der opholder han sig rigtig meget, og præcis den her finte kommer han utrolig tungt i sin venstre og højre finte, og er dygtig til, når han har sikret sig frikastet, jamen så få et kvalificeret skud, indspil eller et viderespil. Ny scoring af Lars Kåb. Fornyet optimisme og tro på det i Skanderborgs-lejren. Ja, Lars Kåb er sådan en, der ofte går lidt under radaren. Taler ikke så meget om ham, men spiller faktisk på et utroligt stabilt højt niveau. Sæson efter sæson. Meget scoringssikker, driftssikker på den venstre fløj, både i forsvaret og på sin position i angrebet. Offensivt indstillet Skanderborgs forsvar. Og de har store, store problemer med stregene. Ja, de får tydeligvis ikke afstemt, hvem der er aftalerne i fireblokken hos Skanderborgs Balling. Der også har haft en forrygende sæson. Taler man meget om Thomas Andersen. Morten Balling. 101 scoring i liga sammenhæng. Et enkelt mindre end Andersen i sæsonen. Han kigger ned i gulvet. Nick Rasmussen uden for billedet her. Jeg vurderer, at du tager en oplagt målchance. Ja, han går ind over. Hey, jeg har taget Anders! Ja, men det gør de andre ikke. Jo, det er dit ansvar. Tager han en oplagt målchance? Ja, det gør han jo. Altså, man kan vurdere, om han... Om han når at komme ind foran, det synes jeg ikke, han gør. Jeg synes, straffekastet er helt på sin plads. De diskuterer videre nede i hjørnet. Henrik Mortensen og Mathias Jørgensen er imens. At Balling er gået til bolden. Og stikker sætter han ind bag Bjørgensen. Og Nick Rasmussen reagerer defensivt. Thomas Andersen frem i en 5-1-formation. I erkendelse af, at det er ellers normalt rigtig solide 6-0 midterforsvar bliver skilt ad gang på gang. Og her satser han forkert, den unge mand. Og det er jo selvfølgelig for at skabe noget ravage i opspillet hos Ribe Esbjerg. Men jeg kan ikke lade være med at tænke, når man går i 5-1, så bliver der endnu mere plads der i den midterblok, hvor de har haft så mange problemer. Skanderborgs. Ja, men du... Jeg er heller ikke håndboldtræner. Nej, det er jeg heller ikke. Men, men du skal jo lige over en spilstation mere, hvis playmakeren ikke kan ligge inde på 9 meter og ligge og styre det. Fordi at... Du udlægger rytmen lidt der, og det er selvfølgelig planen, at det bliver de to backs, der skal til at træffe beslutningerne. Og at du kan tage Dahlin og i øjeblikket Birkefelt lidt ud af spillet ind over midten med deres skud. Men det er for uopfindsomt. Det er for let læseligt i øjeblikket. Skanderborg Aarhus angrebsspil. Det går for langsomt. Stopkast til Thomas Andersen.
Oi! Snuppet af Ronny Nikolajsen. Mørk inden for Ribe Esbjerg med nummer 18. Han brugte sit mandskab, bredden i mandskabet, Anders Thomsen. De folk spiller godt rundt. Ja. Ja, der skal lige tørres kul. Nede i Ribe Esbjergs straffefelt. Så er der Botaf kommet ind i Skanderborgs mål igen. Han havde ikke nogen redning af ham her, Christoffer Laursen, i den periode, han fik. Arnoldsen sætter Teigum op. Han har gjort det godt, den her unge mand. Ja, han har gjort det forrygende. Havbro. Og tilsvarende kan man ikke sige om Jonathan Moller op defensivt. Har set rigtig skidt ud. Og den kaster han sig efter Birkefeldt og redder den. Og det fungerer ikke, for Skanderborg Aarhus er kommet sløjt ud til den her kamp og virker sådan lidt matte i udtrykket. Underligt. Ingen vildskab. Sådan lidt nervøsitet, synes jeg, jeg sporer både i afleveringsspillet. En helt simple ting. Ser vanskeligt ud for dem. De har jo haft et strammere program end Ribe Esbjerg i det. Skanderborg Aarhus har været godt optaget af European League ved siden af af ligaen, men det er næppe noget, de vil bruge som nogen form for undskyldning på eventuel attitude i dag. Det er den her kamp, og så en lang, lang pause bagefter frem til februar måned, når de er færdige her i Esbjerg i aften. Der er jo VM i næste måned, og vi er en pause. Vi kan lægge stille imens. Ja, det bliver godt. Vi har ikke så meget pause. Det glæder vi os til. Det behøver ikke pause. Og med lodder og trisser og masser af held i sprøjten for Andersen, den her ekspederet i målet. Men de udbygger altså deres føring stille og roligt i Ribe Esbjerg. 17-11 lige før, nu 18-12, 6 måls føring. Det største, de har haft i første halvleg. Som vi nu er gået ind i det sidste minut af. Ja, jeg tror, Nick Rasmussen vil være glad, hvis han snart kan komme ned i omklædningsrummet og helst med måske at være fem mål bagud. Det hjælper Balling til med. Men han har forsøgt nogle ting taktisk. Skal han simpelthen ned og vække dem?
Ja. Du taler om attitude og... Ja, de virker låste, ja. Altså, det er jo en normal, meget, meget dygtig midtzone med Lars Morsing, Bonefeldt, ja, PT, ja, det er Arnoldsen, Torben Petersen, en dygtig midtersektion, 6-0. Men, 3 sekunder, når de ikke at gøre noget ved Skanderborg Aarhus. Svær første halvleg for dem, Ribe Esbjerg, Markus Mørk og kompagni foran med 18-13 i den her sand. Det er sagtens nå at blive nu. Jesper Kirkholm klar til at sætte anden halvleg i gang. Og det er Skanderborg Aarhus-holdet, der begynder med bolden. Denne gang med Thomas Andersen fra start. Modsat hvad han var fra kampens begyndelse. Og Jonathan Mollerup, der er taget ud. Torben Petersen giver Skanderborg Aarhus en god åbning på anden halvleg. Det er 10 dage siden, de mødtes sidst, de her to hold. Dengang vandt Ribe Esbjerg med en enkel 29-28. Der blev det både dramatisk og tæt til sidst. Kæng for passivt spil. Simon Birkefeldt. Til Havbro. Max 4 afleveringer, de er ved at være gået. Der kommer også en afslutning fra Havbro. Petersen igen. God åbning på anden halvleg for gæsterne. Harpiks til Sydlande. De gerne lige vil have fjernet fra banen. For passivt spil, Torben Petersen. Tredje gang i træk. Ja, så er Torben Petersen, der er kommet i gang. Tre hurtige mål på 3,5 minut. Ribe Esbjergs 5-målsføring ved til 2-målsføring. Time out. Anders Thomsen. Nu skal Mathias vinde mere aktivt. Nu sker der det. De ligger og arbejder herude ved stregspillet, så vi kommer til at stå langt fra hinanden. Så kommer det hårdt tryk her. Det er fordi, de kan lægge den aflevering her. Nu må du stå der. Ikke også? Med på det. Samme Morten modsat side, Morten. Endnu tydeligere, så vi kan stå mere kompakt og have forsvaret mere der på bolden, den her. Er med på det? Godt. Angangsmæssigt, der lige ind igen. Vi skal lige bare stå højere en gang. Kom, vi er klar.
Hey, kom der bare lige her. Hvad med dig? Hey, Lippe. Lige præcis her. Det er nøjagtigt det samme. Det eneste, vi skal være opmærksom på angrebsmæssigt, hvis det er, vi går lidt i stå, så spiller vi Balkan højre eller venstre med os. Streg spiller. Fide. Er du med? Det vil sige, hvis det er venstre, så tror man trækker ud af. Ja, Anders Thomsen, VB Esbjerg-træneren, var opmærksom på, at nu får Skanderborg lov til at ligge og lave de pres. Og det gør han, fordi at de har mistet kompaktheden i midtzonen. Og det kræver, at fløjspillerne, brødrene Jørgensen, de kommer ud og generer afleveringerne lidt. Deltager i de defensive pligter. Kommer frem og skærmer. Thomas Andersen også i gang efter pausen. Anden scoring. Ja, det er lige præcis. Her, han kommer så utroligt tungt. I sin venstre og højre er meget, meget vanskelig at holde her. Har sikret sig som minimum et frikast, og får så sendt en kvalificeret afslutning mod mål. Han har sat rigtig meget kvalificeret sted. Det har han. Delin. Virkelig været godt skydende. Nu hedder den 6 mål på 6 forsøg. Af svenskeren, som har haft det svært de seneste sæsoner, tror jeg godt, vi kan sige, uden at genere ham efter. Han jo var en kæmpe profil i Mors Sy fra 16 til 20. Scoret over 400 mål i de 4 sæsoner. Kom så til Sønderjyske. Bare der i 2 sæsoner blev en lidt blandet oplevelse og skiftede så her til VB Esbjerg. Ja, her ser vi noget af den aggressivitet, som Anders Thomsen var inde på i timeouten. Ikke give bagspillet ro. Morten Jørgensen ser, at vi ligger fremme, er klar til at genere afleveringen. Så finder han alligevel en vej. Thomas Arnoldsen. VB Esbjerg tilbage i startformationen, der fungerede så flot. De første 10 minutter, 12 minutter af den her kamp. Altid finurlige Larholm. Sat sammen med Havbro og Dalin. Markering for passivt spil. Salabotaf. Ja, der fik han den ikke trukket, Dalin. Der må notere sin første brændte afslutning. Så hedder den minus 1. Ja, det er glimrende sat op. Kan du se en forskel i Gnist? Det synes jeg, jeg kan. Er kommet lidt mere ild i øjnene, ikke? De har fundet ud af, hvad det er, de rent faktisk spiller om.
tror jeg måske også, Nick Rasmussen er den helt rigtige til at fortælle dem om. Og der er guldhabiter på tribunen. Den kan vi ikke matche, Lars. Det kan vi ikke. Det går vi ikke af billedet. Hvis det er sådan, man skal være klædt. Dalin lige ved at smide bolden væk. Og han kaster sig for den. Andersen og Bonefeldt slår bolden i jorden. Skanderborg Aarhus bygger op igen. Kan du huske, hvornår de sidste stod lige, Claus? 0-0. Ej, dog ikke. 5-5. Okay. Det er det, jeg siger. Du er dygtig med tal. Det er også lidt nemt, når man kan kigge på skærmen foran. Så. Ja, så heldig er jeg ikke. Men faktum er, at nu har de chancen for at bringe sig helt op på omgangshøjde. Der er bagud 13-18 ved pausen. 8,5 minutter senere står de med muligheden for udligning. Det er godt kommet imellem. Ja, det var lige præcis det, der blev dikteret. Et offensivt indstillet fløjepar skal frem og spolere rytmen. Ballingen er udfordret. Redning. Bjørkvinsson. Redning af islænding. Og nu var jeg jo inde på i første halvleg, at det er bare at give alt. Der er lang VM-pause bagefter. Din aktiv for Bjørkvinsson her. Der er der måske ikke lang VM-pause. Han er i den islandske brutotrup. Var med til EM sidste år for Island. Og i hvert fald så vidt jeg har kunne visualisere mig frem til, har Gudmundur ikke endnu sat navn på, hvem han sorterer fra i sin prototrup. Hvem er ham der, Gudmundur? Hvad sagde jeg? Det går rigtig godt med navn i dag. Kan du høre det? Ja, det gør. Gudmundur Gudmundsson. Som jo ser rigtig meget håndbold, som sikkert også ser med. Så undskyld til ham, Bonefeldt. Men i reducering. Og skal vi lige gøre det med med VM færdig, så er Elvar Asgard, altså, nu tør jeg snart ikke sige nogen navn længere, kom. Det er Esbjergs anden islænding, også i samme rundetrup. Hvor Thomas Andersen jo også er i Danmarks, men ikke blandt de 18 spillere, som Nikolaj Jakobsen i første omgang har bedt om at tage med til Sverige. Færdig Jesper Munk. Ny mulighed for udligning for Skanderborg Aarhus. Lars Skorup. Så er vi helt lige. 21-21. Spændingen fuldstændig intakt. Det blev Water Dogen i Esbjerg med 18 minutter tilbage af den her kvartfinal. Ja, det kan de ikke blive ved med at kigge på og tro, de kan lægge parader på Dalin. Måske ikke også, at det er en del af... I hvert fald fylder det nok lige 3 sekunder, at nu må de altså til at komme frem til Dalin.
kan jeg ikke tage ham i en parade. Det er det der blodrumsspil, de spiller. Det er venstre træer, der skal ikke spille for flad. Men vi skal se, om vi kan lave frikastet. For Larholm eller Markus kommer. Det skal være på 3 meter. Og Christian, når han står der i midten, så er du klar til at bare tage stregen. Vi skal prøve at gøre det hårdere. Torben, du skal være klar til at komme. Ja, jeg er klar til at overgå. Ellers løfter jeg bare tiden. Der er ikke noget til at løbe der på den der, gør det åben. Nu har vi lige haft en indlæg her kontrakt her. Det er Fitte, der skal op. Hvad skal vi spille? Hvad hedder det? På Dalin, hvis det er ham, der står på bakken. Så spiller vi Kok Venstre Minus med Thomas i midten, som starter. Det er bro, der ligger her. Så skal vi have de her krydsbevægelser hen over zonen, hvor du ligger og arbejder. Ikke også? Og det er fint at skyde på det, ikke også? Så det er ikke så meget, at du er alle på toerne nu her. Hvis de går langt ind, så må vi gerne bruge krydsspillet til at komme på det brede. Med forfinde løb. Så vi kommer ud af i banen til fløjene. Er I med på det? Men det er vigtigt, at trykken er troværdig. Hernede, sørg for at gøre det kompakt, så må vi have dem ud over fløjene. Ikke også, Argus har nogle muligheder for det. Sørg for at stå kompakt dernede, ikke også? Eller fri af skeningerne. Okay, kom videre. Hold lidt tænkt syv venstre fri nu. Jeg tror, hvad hedder det, han fuser frem her. Og så kommer du på der ud under her, ikke? Okay. Kom, Ribe. Andersen med gennembrudet. Ja, så mangler han defensivt, og det udnytter VB Esbjerg med det samme. Der skal han heller ikke have ros, den ellers snu rev og rutinerede Morten Balling. Når han har en holdkammerat, der ligger nede i bagnettet, at han så løber ud mod en udskiftning. Ja, det er bare med at komme hjem og dække op. Nummer 19. Ja, der er snart gerne. 2 minutters udvisning til Lindgren. Sikker sig den er Andersen. Anden undertalsperiode for Ribe Esbjerg. I den her kamp skal Vores ikke få udvisninger endnu. Skanderborg Aarhus med 2 stregspillere, og så er det Arnoldsen, der
skal træffe den rigtige beslutning om, hvor bolden skal hen. Skal lægge lidt større tryk end det der. Jeg kan svejle. Amon Balling. Ja, godt forsvarsspil af Jesper Munk. Det er den klassiske situation. Hvem vinder området først? Jeg fornemmer, at Morten Balling synes, at det gjorde han. Jeg tror, du har ret. I at han vandt det først, eller i at han synes det? I at du fornemmer rigtigt. Nej, jeg synes, at angrebsfejlen var helt korrekt. Gæring for passivt spil betyder de maks. 4 afleveringer. Han kommer lige i kambolage med Thor Christensen i Skanderborgs forsvaret. Morten Jørgensen her. Og den takling, der får temperaturen til at stige lidt mellem de to hold. Ja, det var også på tide. Larholm. Taget af Botaf. Og den var der ikke meget saft og kraft i. De har på intet tidspunkt i den her håndboldkamp været foran Skanderborg Aarhus. Skal de have den føring nu? Der er kommet noget knald på, Møller. Det er der, og det er dejligt. Og endnu et eksempel på Arnoldsens venstre-højre finte. Og også et eksempel på, at han er parat til at komme ind, hvor det går ondt, og tage nogle tæsk. De nåede stort set kun at blive fuldtallig i Esbjerg. Nu er de undertal igen i 2 minutter. Arnoldsen. Måske ikke helt i luften. Nej, slet ikke i luften. Og en lidt tynd udvisning. Thomas Arnoldsen er ude af balance selv, og han ser skubbet voldsomt ud, men det er jo på ingen måde, imens han er i luften. Han synes jeg var hård og sætter Ribe Esbjerg i en meget penibel situation de næste 2 minutter. 4 Ribe Esbjerg spiller på banen. Lars Skorup, der går, sender Skanderborg Aarhus foran. 47 minutter skulle der gå, inden gæsterne for første gang kom foran. Og nu har Ribe Esbjerg virkelig brug for Jonas Larholms rutine og finesse. Og det går. Og havbro. Og der kommer en følgestraf til Bonefeldt. 2 minutter. Nej, det er tosset af Bonefeldt, at han ikke er parat i den her undertalssituation. Jeg kan også argumentere for, at det er en lidt tynd udvisning. Men så står den 1-1 på den konto. Thank you.
spillet bredt ud til Lars Skov. Ja, det har været en god idé i dag. Fem mål på fem forsøg. 18-30 år i venstrefløj. Fem sekunder til de får den ene udvisning til at løbe ud i Ribe Esbjerg. Birkefeldt ud til Mathias Jørgensen. Og på den måde slap de rigtig godt fra. Ja, de har lige... i undertal. De havde lige 8 sekunder mere, skal der vores at løbe på. Ja, den anden udvisning. Yes, men Skorup med dagens første misser. Og nu er det så Ribe Esbjerg, der har 30 sekunder i overtal. Begynder der at komme lidt af det der kvartfinale, lige at vi godt kan lide, ikke? Jeg synes faktisk, det har været her i nogle minutter, men som du sagde i pausen, ja, ja. Claus, jeg tør godt love, at 10 minutter før tid, der er det her slet ikke afgjort. Og igen fik du ret. Ja, tak. Du kan være heldig. Igen en lidt forkølet afslutning fra Larholm. Ja, meget forkølet. Nem at snuppe for Salabutaf. Timeout, taget af Nick Rasmussen og Skanderborg Aarhus. Morten Møller med Thor. Hvis du kan komme ud af Morsing, så skifter vi flyvende på dig. Thomas har her, vi spiller VK herovre fra. Vi gør det for træning, ligesom med to. Det vil sige, altså med en minusbevægelse. Ja. Vi spiller den over til Torben, stikker ud. Du får ham frem på der. Så er Thomas og Balling her. Yes. Hvis han vil blive lidt og hjælpe Thomas, så går du bare på der. Prøv at Larholm, ikke nogen skud væk til ham. Pres på hele tiden. Havbro hele tiden opbakning. Hey, kom i gang, man. I er bare afsted, gutter. Hey, skammer. Vi sidder lige stadig og spille, hvad hedder det, Barca-spillet. Ikke også? Eller 5-22, altså hvor vi får kørt det videre. Stadig gerne til, at vi kommer videre til. Hernede. Jeg vil have Morten til at være højere op her. Sådan så når billedet går herfra derovre, så står du der. Det er også et stryk, så går du væk. Det er fint. Og lad nu være med at bide på det der, det er ikke så vigtigt. Mathias skal sagtens lige toppe den, når han kommer ned her. Det er også, at vi kommer ind og står kompakt og når med herovre. Vi løber, hvis vi har mulighed for det. Er det også, drenge? Kom! Vi har det! Vi har det! Det var Nick Rasmussens sidste timeout, han tog her. Ja, det chokerer mig en lille smule, at han følte, at han ville bruge den nu. 10 minutter før tid blev uafgjort. Og det er det. Det er et studie at se Morten Balling stå og kalde, råbe, Henrik, Henrik, ja, ja. Og få kontakt til dommer Henrik Mortensen og appellere for fod på bolden. Bevidst fod på bolden. En rutineret herre, 35-årig Balling. Torben Petersen har ikke stolperne med sig. Det koger nu, Møller. Så fint.
Og nu sker der noget lidt på Skanderborg i årsbænken. Nu fortæller jeg dig helt stille og roligt. Hør, hvad jeg siger. Ja. Næste gang Morten Balling, han åbner munden, der får han 2 minutter. Nu har jeg advaret jer, og jeg gør det kun. Jeg er kærlig med. Okay, næste gang så 2 minutter. Man kan sige meget, men Henrik Mortensen, han er tydelig i sin kommunikation, og han siger også, nogle gange så laver jeg fejl. Yeah. Sådan er det, men det var det, jeg så. Det kan jeg enormt godt lide. Og han har ret i det hele. Så var jeg i hvert fald. Og siger, at han nogle gange laver fejl, men nå, ja, ja. Det er en del af spillet. Det gør vi vist alle sammen. Men jeg tror, Morten Balling gør klogt i at have en lynlås på munden resten af den her kamp. Ikke mindst fordi, at en udvisning på nuværende tidspunkt kan få helt afgørende betydning i de her sidste 8,5 minutter. En dygtig afslutning her. Krænger lige rundt om sin forsvarsspiller og smækker den ned i det hjørne, Salaputaf med rette mener, at paraden burde dække. Petersen kanonerer den ind. Det handler også om, hvilket hold der på nuværende tidspunkt simpelthen kan holde hovedet koldt for det hele. Har fået fuld plus på K-pladen. Ja, nu er det i rigtig, begge lejre. Nu er det en rigtig pokal-kvartfinale. Som vi elsker det. Hver aktion tæller. Hver aktion kan få afgørende betydning. For om man skal stå i boksen i Herning i februar. Opsmark. Øj, den er inde. Er den ikke det? Ja, første indskydelse, Henrik. Så er der ikke mål. Første indskydelse, ikke mål. Henrik Mortensen ser altså ikke noget mål i første omgang, og det betyder, at hvis spillerne ikke viser med sikkerhed, at der var mål, så er det det, der tæller. Der er mål. Er vi enige? Der er mål. Ja. Mål. Prøv at tage den. Vent lige til den der vinkel. Min indskydelse er mål her i hvert fald. Den er indover. Der er mål. Der er mål. Der var mål. Og godt, vi har dommervideo, som de kan tage brug i. Sådan her situationer. Og skulle det blive Ribe Esbjerg sejr, så er det et af de mål, Salaputaf, han vil ligge søvnløs over et par nætter. Den skulle han have reddet. Ja, ikke også fejl. Det kunne være Jonathan Mollerup. Seks og en halv minut tilbage.
Thomas Mørk ind og søge duellen. Ja, en af de Ribe Esbjerg-spillere, der har prøvet det her før. Var med, da Mors Thy havde pokaleventyr. Jeg ville være en lille smule bekymret, hvis jeg gik i Nick Rasmussens sko lige i øjeblikket med Jonathan Mollerup. Han er faldet ud af den her kamp. Han ser tynget ud af vigtigheden. Lige lavet en angrebsfejl og meget, meget tæt på en udvisning i den her situation. Salabotaf har fået fat i mere i anden halvleg, end han fik i den første. Stor fejl af Arnoldsen på det her tidspunkt. Og så Morten Jørgensen. Man kan næsten se, hvor ængstelig han kigger efter den der bold. 5 minutter. Esbjerg, der har tid. God tid lige nu. Marcus Dahlin får straffekast. Ja, godt sat op af Marcus Mørk. Jeg kan ikke nogen udvisning. Det kan jeg heller ikke. Jeg kan ikke se nogen udvisning. Det er Esbjerg-lejren appellerer. Selvfølgelig for 2 minutter på det her tidspunkt i kampen. Det ville have afgørende betydning. Får de det ikke. Mathias Jørgensen over for Salabutaf. Plus 2 til hjemmeholdet. De førte med 5 ved pausen. Måtte se Skanderborg og Aarhus komme hurtigt op og skabe fuldstændig spænding i den her kamp. Lige nu er det Ribe Esbjerg, der igen er ovenpå. Ja, de dækker godt op, Ribe Esbjerg. Dejlig aggressiv. Træk om. Snuppet af Ronny Nikolajsen. Og han har jo en udfordring nu, Nick Rasmussen, for han kan ikke gøre noget ved det. Han har ikke flere timeouts til at kalde sit hold sammen. Han skal håbe på, at Anders Thomsen, Ribe Esbjerg-træneren, ser en god til at tage timeout. Og den har jeg lidt svært ved at se lige nu. Ja, det var meget, meget, meget uforstående, hvorfor han ved uafgjort og 10 minutter igen mente, at det var meget vigtigt at samle spillerne til den sidste timeout. Oj, dyr teknisk fejl. Scorer på den anden vej Markus Mørk med et fremragende returløb. Ja, jeg talte også en 4-5 skridt på Lars Scorer, men det så dommeren ikke i farten. Vores producer fangede den selvfølgelig. Tak skal du have for en afslutning. Under 2,5 minutter tilbage. Et Ribe Esbjerg-hold, der bliver pakket op af et talstærkt hjemmepublikum.
Dahlin. På frikast. Tiden går. Lige så stille og roligt. Nu kommer markeringen for passivt spil. Havbro. Markus Mørk. Fordi du har armen hernede, du har slet ikke en oplagt målchance, Markus. Tre. Nej, der er tre. Der er tre. Max 4. Ja. Tre, der har taget. Det må give en. Så der bliver tid op til Dahlin. Som sender den direkte i paraden. Altså, vi har nogle kolleger. Claus Møller Jacobsen, der sidder nede i Gudme. Ja, de står nok op lige nu. Og gerne snart vil på. Ja, det kan jeg godt forstå. Men de må vente lidt. Jeg vil ikke love, at de kommer på. Og at det her, det er slut om 1 minut og 15 sekunder. Så kommer Morten Jensen på banen i det sidste halvandet minut. Andersen, Morten Jensen. Oj! Også en... Hoj, Thomas Andersen tager ansvaret, da det gælder. Det skal jeg love for. 28-28. De spillede uafgjort 33-33 i Skanderborg. Først på sæsonen. Dengang fik de bare point hver. Hvis det her ender uafgjort, så skal vi spille 2 gange 5 minutter mere. Lige nu er der timeout. Den sidste, Anders Thomsen. Nej, vi kan spille 5, så vi kan ikke spille 5 minutter. Så tager du. Morten, hvis du fornemmer at Bonefeldt går højt her, så i stedet for at rykke ud, så rykker du den vej. Og så har du indspilsmuligheden her. Er I med på det til Morten? Så han faker den, hvis det er. Og ny, ikke? Er I med på det? Og hvis du så godt, så tager du den der. Det er vigtigt, vi får jer ud, så vi får forsvaret ind. Ikke også? Det er ikke det, jeg kommer hjem og stå. Ja, jeg er lige jeg laver du kassen? Jeg ved at spille tro, han er helt sindssygt på mig. Så kom på krydset. Jeg sagde, han er helt væk. Ja, så bare to. Ja, jeg ved at spille. Ja, vi gør det rigtig godt. Vi tager lidt, guys. Ja, vi tager meget. Vi skal bare deroppe af. Men hvis der er 15 sekunder igen, så skal jeg nok lige råbe. Så vi ikke behøver så satse, i hvert fald på kranser lige. Så prøver vi at tage 20 sekunder. Thomas, du dækker den højre bakke her. 6 minutter. 3 minutter. Morten løber dækker 2. Hvis vi skal spille 7-6 igen, spiller vi. Det gør vi. Ja, vi skal bare gå igen. Ja, jeg venter der. Jeg kommer langt over. Og så spiller jeg her. Okay. Hey, lige nu langt. 37 sekunder var der, da det. Kampen gik i gang igen. Spørgsmålet er, om de får lov at spille så længe. Rive Esbjerg. Ikke flere timeouts. Nu skal vi have det afgjort. Markering for passivt spil. Dahlin sætter bolden i nettet. 15 sekunder har de nu. De skal skynde sig. Skanderborg går i 7 mod 6. Og han har ikke timeout. Ingen timeout. Andersen. Tilden væk. Frikast, men tiden går videre. Tiden går videre. De når ikke mere. Skanderborg, de har kun et frikast. Efter tid. Sikke drama. En afslutning, som skal i mål, hvis Skanderborg Aarhus vil have forlænget den her kamp. Ansvaret lagt i hænderne på Morten Hempel Jensen. Altså herfra er der plads hen over Mathias Jørgensen i det lange hjørne. Det men det var der ikke! Ribe Esbjerg klar til Final Four! Kæmpe eufori hos hjemmeholdet. De var der i 2018. Tabte semifinalen. Med et mål til TTH i sidste sekund. Nu får de chancen igen. I Jyske Bank-boksen.
den 18. og 19. februar. Og en forrygende fight og symptomatisk her får han kys og kram. Marcus Dahlin sætter den sidste efter en stor, stor kamp af svenskeren. 8 mål på 10 forsøg af Dahlin. Og det er Vestbjerg-hold, som jo holdt ved selv, da de faktisk var ved at... De lukkede totalt Skanderborg Aarhus ind i kampen i anden halvleg. Men holdt alligevel fast. Torben Petersen, en spændende kamp langt hen ad vejen. Hvorfor blev det ikke jer, der trak det til sidst? Ja, men det er jo en dårlig første halvleg. Vi er ikke klar fra start, og vi får alt for mange mål i første halvleg. Og det er lidt det, vi kæmper med hele anden halvleg, selvom vi kommer...